Hej og velkommen hen på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Mantis Crew. Så er vi i den 8. december, og det ser jeg rigtig, rigtig frem til. Og lad os gå i gang. Vi skal åbne en pakkejagtkalender fra Kvik, som I nok kender til. Ups, jeg har glemt en mønt. Nå, jeg kommer tilbage igen. Så har jeg en mønt, og så lad os gå i gang. Vi skal åbne den her lyserøde gave med lidt mørkere lyserød bånd. Og det er det faktisk også bag på her. Samme gavebånd. Og så står der noget bagpå, jeg vil læse for jer. Vidste du, at Kleiner er alderspræsident blandt julesmokære? Nej, jeg ved ikke. Dernæst kommer pebernødder. Hold op. Så lærte man også det. Så lad os skrabe. En julestjerne. Hold da op. Og jeg har allerede fundet ud af, hvad man gør ved de der metal. Hvis man får 3 ens, eller 4 ens, tror jeg der sådan er, så kan man vinde de penge der. Så lad os se, om jeg kan det. En på 100.000. En på 20.000. En på... Nej, det ser ikke lovende ud, det her. Nej. Det bliver ikke rigtig godt. Så videre til det næste. Så har vi den normale skrabekalender. Og jeg har skal finde den 8. december. Den er helt nede i bunden her. Så lad os se, hvad jeg får. Wow, et juletræ mere. Sådan. Et juletræ. Så har jeg 5 juletræer. Så mangler jeg faktisk 5 juletræer mere, før jeg vinder 1 million. Men ikke håb for meget. Det har jeg været ude i mange millioner af gange, tror jeg. Eller i hvert fald i mange 20 gange igennem årene. Så ja. Så videre til julekalender med chokolade og spiselige lover. Spiselige ting. Og den er her. En hestesko. Og jeg vil lige den her af. Så kan I, hvis I kan se det, er der den her Minions her. Så sko. Smager som den plejer. Sidste, og det er Nordtiks julekalender. Jeg skal åbne. Og den 8. december er lige her. Den åbner vi. Lad os se, hvad smag det er. December. Nu skriver jeg lige hernede, hvad det er med. Mild. Der står bare mild. Lakrids overtrukket med mælkechokolade og lakridspulver. Nå. Så.
Nej, ikke. Jeg vil sige tak, fordi I så den her, og den var rigtig mild. Det var en lidt chokolade-lakrids-smag. Og jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Så vi ses igen her til den 9. december i morgen. Og lad os håbe, hvad vi ellers får skrab og af Nortis kalender. Vi ved jo sådan set godt, hvad vi får af Minions. Det er jo bare chokolade. Men hvad kan vi få af former? Kan det være en julemand? Kan det være en julesok? Har vi ofte? Eller kan det være ja, en snif nu på eller et eller andet? Så ja, det bliver vi spændende. Så til vi ses igen. Hej hej.